Svendborg Musikråd er en selvstændig organisation, som man kan søge om penge. Svendborg Musikråd har et budget på 185.000 om året, og så for de penge, kan man søge op til 12.500. Og Svendborg Musikråd laver også nogle egne aktiviteter, såsom skolekoncerter. Svendborg Musikråd består af 11 medlemmer, som er repræsentanter fra hele musiklivet i Svendborg.